Jeg troede, det var slut. Altså, jeg troede, at han ville tage mig, at jeg skulle dø. Altså. Den der ham mænd fulgte efter mig, der til at starte med, der var min veninde her, Merete, der var hun også med. Bagefter så forstod jeg ikke, hvorfor jeg ikke bare var taget med hende hjem, og så havde ringet til mine forældre, de skulle komme og hente mig. Hvad råbte han efter dig? Jeg skulle stoppe. Ja. Ja. Det ville jeg ikke. Elna Larsson langes seksuaalse ahistamise ohvriks olles vaid 14-aastane. Nüüd võtab ta enesekaitsetunde ja tunneb end tänaval palju kindlamalt. Selvom jeg ved, at jeg skal blive stor, og jeg skal fylde på fortovet, fordi jeg er lige så meget ret til at være her, som du har, ikke? Men så bliver jeg lille, ikke? Og så kryber jeg herind. Altså, og der er nok ikke nogen, der ser mig, i stedet for at komme ud og fylde. Og det synes jeg, det er det, jeg lærer på selvforsvarskurset også. Det er også det der med at komme ud, og jeg kan. Nå, så han ikke smutter. Der. Og så kan I selv bestemme, om I vil følge med op her, hægte jer på. Well, anybody being attacked is horrible, and we don't do that a lot in Denmark. There's not a lot of violence, so when it happens, we're not used to it at all. Elna kogub iga tunniga aina rohkem enesekindlust. Aga ta ei unusta iialgi põhjust, mis ta tegelikult siia tõi. Jeg begyndte at cykle hjem med, og så kom der en mand i en bil og skulle spørge om vej. Og så fik han fat i min arm. Jeg fik mig så revet fri, og så var jeg klar over, at der var noget galt her. Der var også det, han sad også uden bukser, skal jeg lige sige, så ikke inde i sin bil. Jeg slukkede min lys på cyklen, men alligevel kunne han jo se mig. Og til sidst så kom jeg smuttet den, tog en lille smutvej på en sti, og så kunne jeg gemme mig i en vejgrøft. Og jeg prøvede på bare at gøre mig helt flad, ikke? Og jeg lå bare der, jeg kunne næsten ikke få vejret, ikke? Jeg var så bange. Jeg har gået i 20 år, hvor jeg nærmest ikke har sagt det til nogen. Nu har jeg jo gået meget i terapi, og sammen med det her, som ligesom det, nu har jeg det psykiske, ikke? Og nu skal jeg så have det fysiske, og det synes jeg, det giver en god balance, ikke? Altså, jeg kan godt lide det er både det indvendige, og så også nu det udvendige, at det ligesom har min styrke. Det synes jeg. Tror du, du nogle gange kommer til at komme over det, som skete? Aldrig. Det tror jeg ikke på. Altså, det tror jeg, det vil blive ved med at forfølge mig resten af mit liv, det tror jeg.